spørg på video med, jeg kan putte offentligt. Jeg har også spist sådan en pizza toast. Og lige lavet en video, og så klokken 7. Åh, oh, jeg skal bremse. Må lige skal jeg lige have den sidste vogn ind på perronen her. Må lige bremse ned på 20 der. Jeg bliver altså lidt fartblind med sådan en her. Ej, det er faktisk fint nok bare at bremse der. Bare lad den bremse. Og åbne døre, så vil jeg lige putte et par videoer. Og det var meget sjovt at køre. Så jeg skal lige finde ud af, hvordan man kører den sådan. Men lad os køre videre. Så lort her. Så bare vi skal køre. Jeg tror den bremsede selv ned eller sådan. Altså, der er 42 km til næste. Så det er ikke så langt. Så vi kører 300. Man skal bremse meget mere ned. Det er for lidt bremset, nærmest 100 km stop eller sådan noget. Så 50 km stop og bare bremser en lille smule. Man skal bremse meget mere ned. Altså når man er sådan lidt under 10 km, og så brems godt ned.
det er jo hverdag. Det er jo hverdag for japanerne at have sådan to her, der har de haft lige siden 1960'erne. Første Shikansen. Jeg tror, helt tilbage i 1965, i slutningen af 1960'erne, kom de første 0-serie Shikansen. De kørte så vist 220 eller sådan noget. 220. Så kom der 200-serien og 100 og 300 og 500 og 700. Så hedder de noget med I2 og I et eller andet der, I5. Det her, det er sådan en I5. Det er sådan en, de bruger nu i dag. De kan vist køre over 400, men er kun godkendt til 320. Så de kommer nok ikke til at køre meget mere end de der 350 km i timen i normal drift, sådan nogle Shikansen der. Så er der de der Maglev-tog med 400 og 600 km i timen. Og så er der også det der Hyperloop, det er sådan et transportsystem i nogle rør, hvor de kører op til, det ved jeg ikke, 800-900 km i timen jo. De der Hyperloop-projekt, de forestiller sig at lægge sådan nogle rør mellem storbyerne, med, hvor der kører nogle tog ind i sådan nogle rør. 800-900 km i timen, det så koster rigtig sygt mange. Vil nogen bruge det til at transportere varer, kunne man bruge. Ikke mennesker, tror jeg. Man kunne bruge det til at transportere post og varer, så. Lave sådan et robotstyret transportsystem af sådan nogle containerboks, transporterer pakker og varer rundt og post og sådan noget. Og mad og sådan noget ting. Så er der 27 km til stop, 26. Det er hurtigt, 320. Det er der sportsvogn, der kan køre også mere end det, 350 og sådan. Der er jo sådan super sportsvogn, der kører hurtigere end det her. Kører ikke 300 endnu, kører over 300.
sådan nogle Ferrari supersportsvogn kan jo køre over 300, kører hurtigere end det her. 320, 30, 40 stykker eller sådan noget. Så det kan overhælde det her tog her. Stille og roligt. Nu er der kun 16 km til vi skal stoppe. Stop. Sådan 315, så tænk på, og der står den, den står på P4, nærmere 320 og 11 km til at stoppe. Jeg tror, vi skal have gassen af her. Så så må jeg nødt til at bremse. Jeg ved ikke, hvor meget man skal bremse. Så jeg er ikke tog før. Og nu prøver jeg at bremse sådan der, den står på B5. Nu er der 7,7 km der. Vi kører stadigvæk 250, så nej, det er sådan noget med, at man skal accelerere hurtigt op. Accelerere hurtigt op til tophastighed, og så kører og så bremser man ned igen. Nu er der 5 km til vi stop. Kører 170, så 4 km til vi stop. Men altså, jeg er jo ikke togfører, de ved jo præcis, hvor de skal bremse, hvornår, hvilken hastighed de skal bremse. Så nu er der 3 km, 3,5 til vi skal stoppe.